Vi er hellere på sind. Er ikke det? Jeg vil hellere på sind. Ja, jeg vil hellere på sind. Skal vi på sind? Ja, vi skal på sind. Okay. Vi skal lige på sind og have en drink. Ja, fætter lege. Vi har det ligesom fætter lege. Proben, vi tager på sind. Så tager vi på hype. Kan vi godt kage? Jo, men det, nu gør vi det alligevel. Kom med dig, så kommer du over. Ja, nu kommer du over lige nu. Det er lige kysset på kinden. Jeg har aldrig prøvet at blive kysset af min skæg. Og det er dejligt. Bare lige her, boss. Wow, det var dejligt. Det er fordi Martina er oppe, og vil gerne lave sin sang. Hun vil ikke have kamera. Nej. Så er det hype til bogen? Ja. Skal vi tage på hype? Skal vi? Ja, vi tager på hype. Nå. Hvor skal hen? Det ved jeg ikke. Hvor skal hen? Hvor vil I hen? Hype. Hype. Det var hype, der var det ikke hype? Det ved jeg ikke. Det var det sgu da. De ser søde på scenen. Ja. Men de vil ikke have kamera ind. Det er også fair nok. Hvad var det, der var derinde? Der ikke ville have kamera. Der er mange derinde. De vil ikke have kamera. Det er også fair play. Altså, det synes jeg er fair play. Snapchat. Ja, har du ikke det? Det er så griner det. Åh, du får nogle så gode Snapchats. Ja, mig med vores. Jeg får sådan nogle latterlige Snapchat. Nej, vores ikke er latterlige. Ja, mine er farlige, altså. Nej, er det rigtigt? Sender du farlige? Nej, jeg sender aldrig noget. Jeg sender altid så farlige. Lidt stær, den er ikke lige meget. Nej, der er mange mennesker. Det er lort, det der, ikke? Vi siger bare, at det er min far. Skatter, vi siger, at det er min far. Møsser! Nå, så champ. Der kan ikke komme noget kamera ind, når du kigger i aften. Hvis vi ikke kommer ind, så kan vi sige, at vi går hjemme-agtigt, ikke? Du har tæm. Hvad så, boss? Hvad så, eller? Er det bare det? Skal vi tage en hotdog på vej hjem, og så er det bare det? Ja, kom. Vi tager hotdog.